tager jeg hårdt indenom. Hvem er de med? Kører de med? Vi skal i finalen. Skal vi? Jo, det skal vi. For sejren, Lardo. Skal vi stoppe? Nu kører du kraftedet med bilen. Gud, vin! Oh, hvad fanden laver du? Har du nogensinde stoppet så flotte fyre, at du kunne mærke, det kriblede lidt? For helvede, mand! Det giver. Nyt afsnit hver onsdag kl. 21 på Kanal 5.